Hej, jeg hedder Christian, jeg er syvhævende på Avisen.dk. Du skal lige høre her. Vi har lavet et helt nyt nyhedsbrev på Avisen.dk. Det hedder Avisen Morgen, og det udkommer mandag til fredag. Du får de væsentligste nyheder om arbejdsliv, du får debat og analyser, der er kalenderstof og de nyeste jobs. Det er gratis at tilmelde sig, og du kan altid nemt fremmelde dig igen.